Okay, men jeg skal lige til at være rundt om mit ben igen, jeg er bange. Jo. Trækløver her. Vi er inde i Mac Rooms. Vi har nummer 1. Ja, så. Prøv at vente om. Vi har nummer 1, som er Ali fucking Barber. Og så har vi nummer 2, som er Mulleslayer. Og så har vi nummer 3 her. Der er netter, lad os køre. Det er selve Dizzy. Dizzy Mizzy. Okay, men gør vi der, hvor vi tager et hul hver, eller hvad? Så vi så på YouTube. Nej, lad os gøre det sammen. Vi er nødt til lige at vente. Altså. Der er ping her, der er ping. Men hullerne er væk nu jo. Der er ping til ping. Hvad er der? Moneter. Der er coins. Det er læs. Jeg fandt bandage. Bro, jeg kan ikke lige... Kan I høre den der lyd? Ja, den der i baggrunden, det er strålende her. Ja. Jeg så det. Sådan der. Vi tager det første hold her, er I klar? Okay. Jo, men er der en, der faldt ned? jeg tror Mulle faldt ned. Der var han, Mulle faldt ned, ja. Der er en, der skubber mig ind i hullet. Du faldt ned. Okay. Ja, der er en, der skubber mig ned. Vent. Okay, vi har kun én objective, og det hedder have fun. Ja. Okay. Oh my god. Det er en low-key, ikke om man skal stå stille. Han er bare rundt Nej, down ikke nu. her. Jeg tror ikke, det er her. Der er en, der faldt. Det er Ali. Nej, jeg faldt. Hallo. Jeg faldt. Oh my god, jeg troede, Hvad er det her? jeg var så, hvor fuck er jeg henne? Hvordan faldt du? Igen. Nej. Oh my Fucking ape. De her aber. Fucking ape. Hør! Jeg skubber også ned. Kom. Oh my god, Ali faldt samtidig. Okay, men han kan ikke tage os alle tre samtidig. Det er lige før. 3, 2, 1, nu. Hvorfor hopper I? Hvorfor hopper du ikke selv, du fucking ape? Nej. Hvor skal vi? Hvem er det her? Det er mig. Sjovt, vi skal finde nøgler, vi skal... Jeg har taget bandage. Request coin free. Okay, der er en, der havde en coin. Åben. Jeg har Vi ikke skal coin. have 3. Hold da. Jo, der er. Åben. Gå ind. Der er coins. Tror jeg. Jeg har Tror jeg, bandage. vi kommer herind. Det håber jeg. Baby. Der er pizza. Jeg degrader mig. Har du noget at spise? Ja, jeg har noget at spise. Han kommer ikke ind, dog. Han kommer. Kom ud. Fødder! Hello, motherfucker. Oh my god, jeg fik en chok! Hvem lukker døren? Oh my god, jeg Hvem fik en lukker chok! døren i hovedet på mig? Jeg tror det var ham, jeg tror. Hvem lukker? Det var ikke mig, Nå, I lukker døren i hovedet på mig, ja? Shush. Han er der. Ja, det. Nej, jeg spiser det. Jeg var også det. Nej, Ali! Gå tilbage, Ali! Jeg redder ham. Hvad er det her? Hør mig. Åbn døren. Nej, kom. Det er åbent døren. Kom ind! Må du gå ind? Luk den! Jeg er bange. Jeg ryster. Jeg vil en pause. Vi er døde, men vi tog bandage på hinanden. Jeg har tjekket det her. Hold op, mens vi ligger ned, jeg redder Mulle. Og så redder han mig. Bro, jeg kan ikke mere. Jeg slipper ud. Jeg er ved at dø. Fænd, jeg har. Der er noget at spise her. Jeg tager det. Man kan også gå videre her. Hvis man har Vi en save, nøgle, man kan vi gå videre ind i save, det rum der. kig. Han løber, når det er. Men vi er critical. Vi er critical. Har du? Det, hvor mange nøgler har du tilbage? Jeg har coins. Jeg har 4 coins. Så jeg åbner den her. Åbn den her. Vent, 2 sek. Jo, vi har ikke 2 sek. Jeg er critical condition. Kom, åbn den. Gå ud med dig. Men du stop det. Han dræber jeg ikke. Ja. Se, han går forbi jo. Vi skal hurtigt ind i rummet der, musikken stopper. Det er lukket. Vi er bunderfang her. Gør det. Fuck, det er det samme rum. Har vi? Hvor mange nøgler har vi brugt på det rum? Jeg har brugt alle. Han er lige der. Jeg har brugt alle. Jeg prøver at teste. Okay. Det er ikke fejl, jeg
Løb, gå lidt rundt. Prøv at gå lidt frem og tilbage. Bare gå væk fra døren, så jeg ikke bliver fanget. Okay, fint. Han er der ikke. Jeg er ved at dø. Jeg kan ikke der. Kom. Det er kun orientere ind. Okay, vi skal ikke ind i de her rum. Dem har været i. Kom. Men jeg har ikke flere coins. Han er lige her. Og han kigger på mig. Kom, han gør ikke logik. Jo. Hallo. Jeg fik mig lidt. Nej. Lukker døren. Du lukker døren, din fuck på. Kom ind. Okay. Hjælp mig. Jeg kan ikke bevæge mig. Er det muligt det her? Det er mig, din fed ko, du lukker den på mig. Jeg er inde i et andet rum. Din fed ko. Okay, jeg mister brugt med en bandage på dig. Jeg har åbnet døren. Kom ind. Hallo. Han er lige der. Hvilken dør er der åbnet, det her? Det er løbet. Nej. Han kommer. Nej. Døde vi alle sammen? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad er meningen. Det her. Jeg har fundet noget, jeg får bandage. Det er fandme en Bandage chips. op. Det giver bare ikke mening, Waller. Hvad er tickets? Okay, han faldt ned her. Fuck. Jeg dør. Oh my god. Jeg bliver Jeg tror skamet. dig nu. Vent. Men det er blevet skamet. Yes. Tror jeg. Kom, lad os lige prøve at gå ud og kigge. Kom, lad os gå ud og kigge og se om der er lavet noget midt. Åh nej. Løb. Det. Oh my god, Det- gutter, I var ved enden. Hvor er vi ved enden? Ja, I kunne ikke køre den her lyd til sidst. I skulle bare dreje til venstre, og så har I vundet den. Nå, Hvor fuck ser du ikke på Discord til? Ja, Din bro, dum idiot. bro, vi skal ikke snyde. Jeg er død, eller mig, jeg blev bollet. Hvad er det? Kom herover, kom Jeg blev herover. taget ved gangen. Hernede. Hvad? Kig her. I kunne høre den her lyd, der var der. Prøv at vent. Fordi vi betalte for det der, så kunne vi høre på exit vej, eller hvad? Det ved jeg Eller hvad faktisk siger du? ikke. Men vi var alt for langt væk. Jeg tror bare, vi var alt for langt væk til at kunne høre det. Det er ikke det. I kunne høre den der. Kunne I ikke høre den? Jeg tror, der var monster. Nej, det var inden. Fordi det er det, stolen også lyder sådan. Her i starten, når man hopper. Oh my god. Vent. Det blev... Vi er alle faldt. Nej, okay, på et tidspunkt, I kan ikke sprinte, så husk at stoppe. Det er det. Det må Nå. man Jalla. Kom, Mulle. Ja. Jeg håber, at den her... Kom nu, Mulle. Please, Mulle. Ja, en mere. Nej, og vi blokerer ikke. Kom. Kom. Ja. Ja, tak. Op nu. Jeg er klar. Har vi Jeg har fundet alvorligt mange coins. Jeg har fundet alvorligt mange. Der er Kom. her. Vent, locate Det var safe house. Use coin. Ja, det var det, vi gjorde før. Så gør det. Har du gjort det? Nej, jeg har ikke gjort det. Der, her. Jeg har gjort det nu. Den er vej. Nå. Hvordan kan du? Jeg ved det nu. Ja. Ved I, hvad det betyder, locate exit? Det betyder, at der hvor lyden kommer fra, det er der exit er. Og den kommer ud af venstre side. Ja. Herhen. Nå, Jeg kunne musikken, gøre eller hvad? Nej, alarmen. Jeg kunne køre nogle alarm. Jeg Jeg kunne kunne høre den. heller ikke køre alarmen lukke. Jeg kunne høre den. Okay, kom, lad os gå ud. Hvad? Okay. Vi skal til venstre der. Jeg er ligegyldigt, han kan ikke gøre sådan noget. Kom. Gå ind i det rum. Gå ind i, Det der. ja. Der! Der, jeg fandt den! Gud, jeg fandt den! Yes! Hvad? Stop. Vi fandt Okay, den også. Waller. stop. Nu skal I stoppe. Der er rødt. Ej, ikke bevæg dig, Stop. ikke bevæg dig. Ikke bevæg dig. Åh, nej. Nej, vent. Nu. Stop her. Stop. Jeg kan ikke. Stop, din fede ko! Jeg bevæger mig ikke. Vi hørte, hvad der er. Kom så op. Stop.
Stop, skal stop! ned. Vent, stop. Jeg er ikke lade mig kalde på monster. Hvad laver du? Oh my god, jeg tror lige. Op. Stop! Hvad laver du? Lad mig med dig! Nu. Det er... Her, stop her. Okay, til hver lyskryd, så... alle de fede blokke. Wonder du, what? Han hopper. Det er det på film. Stop her. Oh my god, Waller, vi dør den her. Jeg gider ikke der, altså. Jeg din fede tykke. Her, så... Waller, I er bare færdige. Hvilken vej? Vi kan ikke tage ned. Det er så fucking ikke finde ud af det. Stop. Jeg følger det op, ikke? Kom. Oh my god, Waller, I kan ikke finde ud af det. Hvilken? Jeg følger det nedad. Det er det op, det er ikke op. Er det ikke mere, vi skal op? Vi starter sgu dernede. Højre. Ikke spring. Bare løb normalt, fordi I kan ikke stoppe. I kan ikke nå at stoppe. Stop. Gå. Stop! Det er ham, der er den fede vej, jeg sikker ham. Hvad er det fucking Du bevæger dig for at komme for os, mens der var rundt. Stop! Se, det er ham igen. Waller, Det er ham det er igen. bare- Okay, det var mig. Den der tykke dreng, der står lige... Okay. Ikke spil dum. Jeg bevæger mig dog næste gang rundt. Og så kommer man. Stop. Er I klar til os, der kommer, chefs? Jeg skal udlægge det her for jer nu. Hvad lavede han? Kom ned. Han gør vilje. Okay, Marley, mand. Aldrig, vi gjorde det. Stop! Oh my god. Hvad skete der? Det var den forkerte udgang, tror jeg, vi tog. Nej. Der er sikkert flere udgange. No way. Jeg kan ikke springe. Nu mangler vi. Hvem er det her? Ind i rummet. Vi har 4 mønter. Men det åbner du en dør for at komme ind til det rum. Jeg er ved at dø. Nej, men løb bare ind. Der var bare åbent her. Hvem har Så bare lad os løbe rundt og så prøve at finde det. Hvem har 3 coins? Mark, kom, skal jeg trykke på den? Nej, kig her. Grund til det er dumt at bare løbe rundt og åbne døre, det er fordi vi mister gold på det. Nej, vi vil ikke åbne dør. Hvis vi ved, den ikke er bag døren, vi er nødt hvorfor til løber det, vi? fordi ellers hvis vi... Hør, Marker, vi kan ikke løbe ind til en dør i mørke. Han fanger os, han løber. Kom. Er der nogen, der er bandage? Ja, jeg har. Brug nu. Brug den der alarm. Jeg er ved at dø. Alarm. Den der vej. Alarm. Kan du høre den? Kan du høre den? Jeg kunne høre den derovre. Jeg kan heller ikke høre den. Nej, hvad gør han lige nu? Boller mig. Den er lige der. Åbn den med det samme. Åbn. Gå ind. Fjert dig. Gå ind. Jeg kan ikke lide at solgt mig, så hvor fuck går jeg med mig? Fordi, vent, vi skal vente, det bliver så mørkt. Det bliver mørkt. Må du trække mig? Han kommer. Hvad laver du? Hvorfor løber du der på Hvorfor går du så væk, defense? din fucking nab? Jeg står og siger til dig. Din fucking dum idiot. Jeg Dum prøver at finde røvhul, coins. mand. Dum idiot. Jeg er Det er ligeglad. bandage. Du skal ikke bruge dine coins. Hør. Au. Jamen, Jeg har bandage. Jeg sagde, jeg har bandage. Hør du. Jeg sagde, jeg har bandage, mand. Jeg har bandage af begge to. Nu var det lidt så sjovt, at jeg kunne høre igennem væggen. Jeg så, men han prøvede lige den. Jeg prøvede det mindste at redde. Kom nu, ind her. Ali, brug alarm. Vi behøves ikke imens. Jeg har Brug alarm. coins. Den siger, at jeg skal bruge 3 coins Ja, med det har igen. jeg. Jeg har ikke 3 coins. Mulle. Jeg har en. Oh shit. Jeg har droppet den. Og jeg har også en. Ja, du har lige taget hands up, det er derfor.
Nej, jeg har stoppet min. Min ligger der. Jeg tager den. Jeg har kun en. Så giv mig den. Nej, jeg har ikke nogen. Jeg har ikke Giv nogen. Jeg har ikke nogen. Han har Det føler jeg ikke lyder sandt. Hvorfor bruger Roller man kan- Og så er det ikke coins? sandt. Hvorfor har han ikke på coins? Det er skørt. Det er skørt, det der. Ej, Adams, eller hvad de fucking røvhul, man. Jeg Drop selvfølgelig vil den vinde. lille svans, mand. Skal du prøve at gemme de der ting, eller hvad? Han kommer nu. Hvad var det, der gjorde det der? Fuck, kan vi godt spille det her spil? Nå, fuck det, jeg runner down lige så snart musikken starter. Kom, Jeg så, under. jeg runner også down. Find den der hurtigt. Langt væk. Her. Den her vej. Oh my god, I er så fucking mongoler. Kom den her vej. Rumpinen, kom herfra. Det var muligt. Åbn her. Åbn. Coins. Hold ud! Okay. Alarm. Når det bliver låst. Jeg har 2. Jeg ved. Det er der 2 alle sammen, de lille svans. Ja. Har du stadig 0, det? Roller. Den ligger der. Der var ikke kun én på bordet. Kig mig ind i øjnene. Tag Hallo? den fede ko, der ligger inde i Der var der. ikke noget. Jeg kan ikke komme ind til det. Så fjern dig, så jeg kan fucking rykke mig. Kig på mig, Bas. Kig på mig. Fuck dig. Hør. Nej. Hør her. Jeg så, der var mere end én fucking coin på Walla, bordet. Mulle, er du jeg kan- fucking dum, din ærne, mand. Hør her. Fucking gør godt. Jeg kan se over muren her. Der, det er den her vej. Ja. Den her vej. Jeg vil gerne høre, Hold hvordan der er langt ud. Kom her. Det sker man. Hvor er det, man går rundt om henne? Her kommer der. Der kommer der. Åbn døren. Åbn døren. Jeg har ikke coin. Stop. Det er fandme boys. Nej. Det er vildt, der værste. Så fast, vi Han kommer der. Vi du. Ah! Nej. Jeg er ikke død. Han har ikke set mig. Han kan ikke se mig. Tag os op. Jeg kan ikke. Jeg har ikke bandage. Bliv der. Skal. Hvad skal? Hold da. Ej, jo. Hvis jeg har bandage, så kan vi revive hinanden. Hvis jeg har bandage, så kan vi revive hinanden. Jeg har ikke. Jeg har brugt min tid. Du har ikke været der endnu. Derovre. Jeg er død, tror jeg. Du sviste ikke noget. Men faldt du for min skyld, Løve, så du kunne vise mig, hvor det var? Ja, selvfølgelig. Løve. Okay, kom Nå, nu. før vi hopper ned, jeg har 4 mønter, så bare siden der, jeg skal åbne. Hvordan har du 4 mønter? Lobby. Kom. Det er godt, hvad du siger. Jeg fandt det i lop. Vent, der er mønter her. Åbn den her. Okay. Den der. Jeg har fundet bandage. Varm. Ikke? Skal jeg trykke på den her, det, og så høre efter, okay? Ja, Mulle skal hjælpe her. Jeg har stadig 5 mønter. Kom, Mulle. Tryk den. Tryk nu. Den er vej. Okay. Lige snart den åbner. Kom. Højre. Ancha. Og højre igen her. Lad med speedrun. Bare lidt snoligt. Fortsæt Nej, ikke noget. Vi skal åbne en dør. Kom, der er den her. Skal vi sætte den her? Ja. Ja. Vind. Den er lige herovre. Jeg kan høre det der lyd. Den er lige Lige herovre. her. Jeg kan høre den der lyd, som du står Åbn over. døren. Åbn døren og så til højre. Jeg kan høre den, at Lige det er til døren. os. Hvorfor åbner du døren? Hvorfor åbner Du så åbne døren, og så tør jeg. Nej, jeg sagde, når der er lys, så slukker den. Jeg dropper bandage. Brug den på mig. Jeg dropper bandage. Brug den på mig. Jeg spiller bandage der. Nej, idiot. Åbn. Så højre. Her, jeg fandt den. Varm. Åbn døren. Ryk dig. Kom. Hvor er ham her måden, han dræbte mig. Stop nu. Er den rød eller hvad er den? Og gør det ordentligt. Der er grønt. Vent. Stop. Bare vent. Okay, hør. Wallah, Hvem er det, der bevæger sig? Og det er ham der derovre. Det er fucking...
Fucking mand. Nu her. Ikke sprint, ikke sprint. Stop her. Stop. Vi skal opad, kom. Gå hen Hvorfor er vi til stille et som gå den hen kommer til, til? ja, gå hen til et lydskryds, og så stop der, når I ser den. Stop, stop. Stop, stop, stop. Jeg kunne ikke se det. Udvendig har Gå nu, kom. bandage. Kom. Stop her. Den blev gul. Gå. Okay, grøn eller... Se til. Okay, vi stopper bare her. Ja. Det bliver en lang en, vi bliver nødt til at sprinte her. Sprint. Stop her. Stop her. Stop. Stop. Okay, nu er der kun én vej, det er nedad, det er perfekt. Så. Hvad laver du det i? Jeg har over ved næste. I'm running down. Vi skal hele vejen ned, kom. Stop, stop. Jeg stopper det jo. Det næste er der. Stop. Ja, under. Ja. Stop. Hvem var det, der gjorde det? Det er alien. Ja. Jeg troede, det var lyden af det blev godt, så jeg bevæger mig igen. Okay. Der. Og vi fik det. Så. Godmorgen. Please. Nå, vi fik kun 999, vi skal gøre det igen. Men hvorfor fik vi den ikke før? Vi fik kun 300. Nej. Så de siger til mig, at vi skal blive ved med at gøre det her. Nej, jeg tror bare, det er det forkerte, vi hopper i. Ja, det er jackpot, Jackpot, den er 999. Åh, shit. Hurtigt. Kom, skal vi komme? Jeg har en dør her, Åh, vi blev reddet der, vi blev reddet. Jeg er ved at dø, Er der nogen, der har bandage? Jeg skal med. Jeg har bandage over med. Okay, jeg kaster dit. Jeg har med. Jeg vil faktisk, jeg bruger den. Det er her, tag Så den kan du her. give ham den. Der ligger noget her. Hvor mange coins har I? Jeg er stadig critical, man. Jeg har en. Ja, Er du stadig critical efter at spise? Tag den her. Nå, vent. Fuck, jeg spiste den. Haha, jeg kaster den her. Selvfølgelig gjorde det. Selvfølgelig gjorde det. Ups. Et lille upsi. Klart. Gæt hvem der er den fede, jeg har. Gæt Jeg har hvem kun der er en den fede. nøgle. Eller en halvøjse tilbage. Okay, vi skal... Vi skal bare ud og se. Han er lige der. Kom. Vi bliver nødt til at bare run down og finde nogle nøgler, eller? Der ligger ikke fucking nøgler nogen sted. Jeg har fundet, kom. Ja, den her. Find en dør. Der, gå ind. Jeg er bange, der sker et eller En andet. der med. What? Vi blev scammet. Hvor er det henne? Ja, her, kom. Den er her. Det er her. Okay, kom. Er I klar? Fuck. Du er den hurtigt, den her. Nå. Så jeg tror Stop. Prøv. Måske er det jeg jackpot den der. Det er Nej, første nej, gang, den er så lang. Jeg tror monster... Stop. Prøv. Jeg tror monsteret stille og roligt kommer. Fordi vi skal gøre det her flere gange. Hvilken vej? Ja. Den vej. Opad. Hvem er det der? Det er Mulle, den Det fucking... er Mulle. Fiske. Stop. Ja, vi kunne ikke. Han kommer. Jeg fuck dig, Mulle. Stop. Det var ikke mig. Jeg lover det. Yes, du Det var den stille. fede. Det var Mulle. Yes. Mulle, hør. Du ligner din maske, bare din fucking abe. Pirat. Stop. Se, det var forkert, der var det ikke. Det var mig. Hvad har din gule omringer dig overalt her? Hygget dreng, mand. Han kan ikke finde ud af at gå ind i det. Din farve er overalt, men hvordan Der er kan du ikke finde ud plads af til ham farven? Fucking... Stop.
Det var muligt, det der. Mulle. Det var slet ikke mig. Hvad skal... Han er helt dernede. Hvor er han kommer dernede? Han er lidt med rød. Det er sidste snak om det Mulle, der fucking løb næste år. Det var det. Det var rent det. Okay, det var det. Nu gør det fucking foran os før. Er det ned, ikke? Men skal vi op eller ned? Vi skal op. Lad os gå op. Hvor? Hvad laver du? Det var det. Nej, men I siger ikke noget. Der! Så på. Det er Ali, det der. Det var ham. Ham der derovre, den fede. Som fed vær, mand. Der Ved er aldrig, hvornår vi skal stoppe. Ja, vi har kommet. Okay, vent. Hop! Hvor meget har vi nu? Vi fik ikke noget. Hvorfor mister vi? Jo. Nej, vi fik 378. Nej, hvad? Har vi mistet? Nej, vi havde det samme før. Okay, hvad var det for en vi tog sådan? Der! 620 den der. Skal lad os prøve at tage den med 620. Vi har taget dem med. Men den har vi hoppet i. Det var den, vi gik i Det var den vi først. sådan, ja. Og så tog vi... Og så- Nå, vi det er den fordi, her vi med, rammer ikke jackpot. Dørene, vi rammer ikke jackpot, er det det? Jeg ved det ikke. Nej, vi har jo ikke fundet 378 i et sted. Jo, vi har. Nej, vi har ikke. Har du fucking Okay, postet, så så- kom til din dum bitch. Vi har ikke brugt 370 Kom, kroner på en kom. runde. Eller 378 gold i en runde. Nej. Det er ikke gold, Det man. er ikke det, jeg mener. Ja, det mener jeg. Jeg mener, vi har ikke fundet 378 kroner. Det er fucking Nu er det du. Nej, vi har ikke taget noget. Han hoppede ned i det forkerte hul, eller hvad? Hvad laver han? Er I klar? Nej, vi skal ikke komme ned med... det er heldigt, det blev lyst. Ja, Jeg har en nøgle, hvor penge hente. Ja, det var snart. Ja. Jeg har 2 coins, kom, jeg åbner en. Kom her. Jeg åbner her. Okay. Kunne lige bare finde gold, det er fint. Bare finde gold. Ja, men luk dig på din dum bitch. Jeg dør, jeg skal have mad. Okay, kan I høre mig? Jeg skal have mad. Jeg har noget til det. Jeg er også critical, faktisk. Ja, jeg er der nu. Mit hjerte dunker. Ja. Kom, vi er nødt til at gå ud, kom. Har du bandage? Jeg har bandage. Jeg er klar til at redde mig snart sådan. Så Nå, dø du et hørte hul, mig rigtig hvis højt. dø en dør, løv. Ja. Jeg skal have pizza. Hvem? Jeg har lige kastet Okay, en bare pizza glem til det, vi dig. har bandage, du kommer til at komme op. Lola. Kom, Okay, jeg har mange den minutter, var kom. herovre lyden, ikke? Vi skal finde en dør, Jeg venter for lang tid. Hold han er der. Oh my god. Okay, jeg har 5 minutter. Skal jeg lige lave lyden igen? Ja, lav den. Vi er meget tæt på. Jeg er død. Jeg har bandage. Han kommer op til at være raving, han kommer til at være bedre end os. Jeg var da meget critical lige nu. Den er vej. Okay. Har du flere bandager? Nej, hvor der. Kom. Okay, kom, vi skal løbe. Til højre nok. Her. Hvorfor går du den vej? Der var der. Her er en cirka sted. Han er bag os. Fortsæt. En er åben dør. Vil du gå ind? Der er mange mønter her, eller? Der er også mange. Okay, vi laver det der igen. Vent, Jeg har shush, 7 mønter, shush, stort set. vent. Stå her, sig til mig, I kan høre døren. Kan I høre den? Jeg vil godt høre Jo. rigtig lidt. Ligger den? Og vi kan åbne en dør her, så Derovre. når musikken starter. Jesus. Når musikken er i gang, Ja, den bare- koster 4 den. Okay, når musikken starter. Er musikken i gang? Nej, den er stoppet. Nu. Kom. Liv her. Der. 2 der. Det her er den. Jeg kan høre den. Stop. Hvilken vej? Op eller ned? Vi er ikke gået ned endnu, vi er gået ned. Ned sådan. Vi har været Okay. op, vi har været op, ikke? Mulle.
Hvem gjorde det der? Der er en, der gjorde det der. Jeg Det er så dig, der en, blev der lidt. snød. Det er Jeg fucking så en, Arthur, der- man. Der er en, der snød. Der er en, der snød. Hvordan er det, der snød? Jeg fløjtede. Der er en, der gjorde sådan her, og så troede jeg, den gik i gang. Jeg gjorde den ikke. Stop. Det var ikke mig, det er ham bag os. Det var med ham bag os. Det er det. Ja, det er ham. Vi kan også gå op Hvor skal vi derovre. hen? Vi kan også gå op den her vej. Det skal jeg så. Stop. Rul. Det var ham foran. Wallah, det gør. Hvorfor kigger du så tilbage som det er mig? Det er ikke mig. Hvad? Ja, Hvorfor mistede vi? Den går op. Men var vi ikke på 6 minutter Kom før, nu. eller hvad? Nej, det var på 378. Den flyver. Sindssygt. Please. Nej, hvorfor ikke mere? Please. Okay, se, der står jackpot. Den går længere ned. Vi har aldrig været det. Vi mangler Hvad sker den der her. rundt om Vi åbner mangler her den her. der? Vi mangler den Hvor? her. Den har vi taget. Er du sikker? Nej. Jeg lover, at vi har taget den Vi her. har taget de der to, Vi vi har hoppede taget ind i den før. Vi tog de her to om på den anden side, lige. Jeg lover jer, for vi har hoppet ind i den der. Den eneste Men der er tilbage også til. en lyserød derovre, jo. Det er det samme. Men vi er nødt til at tage den her. Ja. Fordi Vi har taget den, men... Ja, wallah. jeg stod hele vejen her. Er du redder ham? Ja, det er ikke noget, man gør. Det er ikke noget, man gør. Det var ham. Fuck, jeg fik Yes. Nej, han gør det for mig. Jeg så ikke, jo. Mulig faldt. Oh my god. Han så tilbage. Jeg kan ikke se ham. Han er der. Det. Hurtigt. Vi skal... Find den der. Vi har nøgler her. Den er åben, den her. Se, vi har nøglen her. Hvorfor fuck er den her dør åben? Jeg var inde her før. Det var her, du gik ind, dengang jeg fucking faldt ned. Kom, ligger herovre. Oh my god, jeg er critical. Har du noget at spise? Nej. Se, vi har taget den her. Den her lange gang hele vejen rundt om hjørnet. Det er den, vi har misset. Skal vi bare tage den her uden mulighed, eller hvad? Det er jo nødt til. Hvorfor har jeg forventet at se Mulle heroppe? Oho! Kom nu. Nej, vi mangler lidt. Vi mangler lidt. Ja, det er nu, jeg har critical. Og jeg er også critical. Shit, jeg er critical. Det er fint. Sheriff, den er ikke gået op. Det er ikke du fejrer mig, jeg magter snart ikke med det her lortespil. Nå, nej, jeg kan det, man. Det er derfor, det kunne, var det 10%, var det 10%, der klarede den her runde. Nej, men ved du hvad jeg tror, der er under? Ved du hvad jeg tror? Jeg tror det er fordi vi bevæger os. Jo mere vi bevæger os, jo mere om penge mister vi.